også kendt som Al-Adin. Han boede i Bagdad i gamle, gamle dage. Helt tilbage dengang, hvor der fandtes sultaner og onde kalifer. Al-Adin var god nok. Han var en slags røver, men en god røver. Han tog fra de rige og gav til de fattige. Ligesom hiphopperne gør i dag. En dag skulle Al-Adin ud og røve fra den onde kalif i byen. Al-Adin kunne liste sig lydløst afsted. Han kunne faktisk snige sig så lydløst afsted, at han aldrig blev hørt af vagterne. Han listede sig ind i skattekammeret. Og da han skulle til at tage for sig, opdagede han, at han havde glemt sin røverpose til alt guldet og diamanterne. Han fik så en lys idé. Han begyndte hastigt at stoppe alt guldet ned i sine bukser. Og der kunne være rigtig meget i. Og nu havde han jo fundet den perfekte måde at få masser af guld med hjem til de fattige. Jo mere han udvidede bukserne, jo mere guld fik de fattige.